Ja, mit navn det er jo Hornet, og det er mig, der kommer fra Spirit Gaming. Jeg er blevet bedt om at lave sådan en lille movie her, der skal hedde Hornet Tax 2. Og det er vigtigt for mig at vise jer, hvordan det er, at jeg er kommet så langt frem, som jeg er kommet i dag, ved at bruge mine effektive taktikker. Så det vil jeg gerne vise jer. Ja, en af de første ting, jeg gerne vil vise jer, det er, hvordan man kan skyde igennem og ligesom narre sin fjende om, hvor det er, man er henne i banen. En af de første steder, det er, når man står herinde i gul, så kan man skyde resten nedenunder, så fjenden tror, man er nedenunder. Der skyder man lige her. Og som I kan høre, så var det resten, der smadrede den nedenunder selvfølgelig. Ja, og en af de første ting, som man kan gøre i banen Nuke, det er, at man kan... Ja, I kender den alle sammen. Man kan komme op på klippen heroppe ved hjælp af, at man booster hinanden op. Altså, der er en, der sidder nedenunder. Men det er også muligt at komme op selv. Du kan løbe helt ude på kanten af denne her tagkant. Og så kan du hoppe op ved hjælp af bunny jump. Det foregår sådan her. Ja, det har været en lang dag, og jeg gider ikke rigtig at tage mig sammen til det i dag, men det er i hvert fald muligt. Noget af det, du kan gøre, når du får narre fjenden, når du først er kommet ind, det er, at du kan kaste en smoke lige foran resten derhenne. Og det er faktisk muligt at komme ned i resten, uden først at bukse og kravle langsomt ind. Det foregår ved, at du kan hoppe ind i resten. Det gør man sådan her. På den måde kommer man meget hurtigere ind igennem resten. Og på den måde kan du komme ned og plante på. Man kan selvfølgelig også gøre det, at man stormer yard her i Nuke. Der er det vigtigt at kaste en smoke hen i warehouse, for der er de altid en stående. Og som sagt i min strategitræl for Dust 2, så er det vigtigt, at du skyder sammen med din AK samtidig med du løber. På den måde rammer du meget bedre. Det som modstanderen som regel gør, når det er, at de holder Nuke som CT, det er, at de har en stående ude på gate. Der er det vigtigt, at du kan komme løbende ud på denne her måde, ved at du kaster en flash ud af vinduet, og løber frem og sprayer på ham, mens han er hvid. Det foregår sådan her. Som I kan se, så ryster jeg meget med mit aim, men det er vigtigt, fordi så rammer du lige meget, hvor han står.